så er det torsdag. Og i dag sker der to ting. For det første fortsætter Bastard Cafés 5 års fødselsdag, så der vil vi smutte hen og prøve at se, om vi kan nå at få et gratis medlemskab. Fedt! Og derefter, senere i dag, så skal vi til Johns reception fra hans tegneserie Fribryderen på Vesterbro. Det glæder mig også til. Men hvorfor ikke bare springe alt det mellemliggende over og hoppe direkte hen til Bastard Café, og nu skal vi se, om vi kan nå at få et års gratis medlemskab. Er du klar, DJ Banan? Altid klar. Godt. Så skal vi se, hvordan vi gør det. Terningerne er kastet. Høj, og der er Bo. Der er pirathinde. Det er... Og der er Asger. Hej, Bo. Hallo. Og hej, Asger. Hej, velkommen til vloggen. Tak. Det er altid gerne med på den vlog. Ja, nu er du her. Jeg har snart set alle dine afsnit. Det er fedt. Snart. Det er jo, jeg vil sige, det er klasse. Så hvis I ikke allerede følger med, så tjek lige ud, ikke? Lyt til manden. Klaptøjs i kassen. Yes, præcis. Du kan give et shout-out til dig selv, hvis du vil. Fedt. Jeg ved ikke, der skal jeg nok lige hjælpes lidt på vej. Så siger du bare shout-out til hashtag Asger. Shout-out til hashtag PlotMakerGames. Fedt. Ja, det minder vi tilbage til, det lover jeg. Nå, men vi skal prøve at få et års gratis medlemskab til byens bedste brætspilscafé i anledning af fødselsdagen. Som noget nyt overraskende, står de hjemme med sin mobiltelefon. Jeg er på arbejde. Nå, for satan. Ja, det er også. Ups, jeg slukker lige. Hej, Bo. Halløj. Vi vil gerne være medlemmer af Bastard Café. Du er medlem, er der ikke? Ja, ikke mere. Mit medlemskab er udløbet. Nå, okay. Så fikser det. Det var bare lige fordi, der var nogen, vi samler ind til ventilen, men der er nogen, der har stjålet donationsjaret i nattens uden at mørke. Nej, det var da utroligt usympatisk. Well, for 2 år siden samlede vi ind til kræftramte børn, der var der nogen, der stjal donationsjaret, så tænker vi, at standarden er lagt til på folk. Oh, shit. Dårlig stil. Kan man nå at donere endnu? Ja. Du kan hælde dig ind. Mens du lige venter, der kunne du også tjekke, har jeg set det i vores livestream? Vi har livestreamet 24 timer, hvor de sidder og spiller brætspil. Ah, og så kan man lide. Ole havde tænkt sig, at der skulle livestream i en uge, hvor han ville sidde og spille brætspil. Men han ændrede planerne heldigvis for ham selv. Nå, fedt. Men skal vi lige se, om vi kan få øje på Bo og høre om, hvordan det går med det der? Lad os se, om han ikke er herinde. Jo. Nå, det er det her, der sker. Streamer I live nu? Ikke nu. Nej. Vi har lige tænkt os. Og hvor længe? Er det kun i dag, I streamer live? Ja. Okay. Fra klokken 1 forhåbentlig. 23 timer. 23 timer. Nå, okay. Så når den her video kommer op, så kan I faktisk måske stadigvæk nå det. Og hvor finder man det henne? Forhåbentlig på Twitch. På Twitch? Og søg på Bastard Café på Twitch. Ja. Og så kan I få lov at se den nydelige Ole give den gas. Den har øjne. Ja. Præcis, så man ved, hvor man skal kigge hen. Og Asger skal spille med, fantastisk. Ej, okay, det må jeg hellere tjekke ud. Twitch, skynd jer ind. Kan man se det efterfølgende? Eller kan man kun se det live? Vi regner med at have en kopi liggende på et videosted, som sikkert bliver YouTube. Men vi skal lige have det til at virke. Det er et helt nyt system, som vi lige har lejet i dag. Og vi... Spændende. Nej, spændende. Tekniske udfordringer er altid spændende og sjove. Fedt, held og lykke med det. Det glæder vi os til. Ups. Okay, kameramand. Der var du. Det er udløbet. Du er ikke mere medlem af Bastard Café. Nej, præcis. Og jeg kunne godt tænke mig at blive medlem igen. Okay, fair nok. Så er det godt, at det er gratis i dag. Ja. Tip top. Tada. Tada. Tak for det. Yes. Nu er jeg medlem. Endelig er jeg medlem igen. Optur. Vi glemte at spørge dem herinde om, hvordan man kunne donere. Jost, vi har et teknisk spørgsmål, eller ikke et teknisk spørgsmål. Der går rygter om, at man kan donere til... I har fået stjålet jeres donationer. Ja. Til hvad? Til ventilen. Til ventilen. Hvordan kan man donere til ventilen, hvis man vil hjælpe til med at råde bod på det? Det kan man ved at enten komme herned og putte penge i vores nye chipjar. Eller man kan skrive til deres mobile pay-nummer, som jeg ikke lige kan huske. Det kan Ole. Okay. Kan du ventilen som mobile pay-nummer? Nej, men det står over i hjørnet. Ah, okay. Vi går over i hjørnet. Hvad står der? Der står 86902. Doner. Og doner gerne mere. For det er der, det sneer. Super. Tak for det. Jamen, så håber vi, at der ryger nogle penge ind til den velgørenhed. Tak for det. Fedt. Vi nåede det. Og nu er vi færdige med det. Så det næste skridt er, at jeg skal nå hen til Johns reception. Ups, der kommer nogle sørøver. Hej. Nu er jeg fri fra arbejde. Nu skal jeg hen til Johns reception og tjekke,
hans nye tegneserie, Fribryderen, som i øvrigt er hans første tegneserie. Så tillykke med det, John. Lad os se, hvordan det går. Jeg har lige købt en lille gave til John inde hos Peter Beyer Chokolade. Jeg kalder det for Satans klunker. Det er to chokoladekugler med chili i. Dem tror jeg, han bliver glad for. Det er jo meget passende, fordi tegneserien handler om en fribryder, der skal ned i helvedes dybder og kæmpe mod og slås med diverse dæmoner. Så han skal da lige have et par af Satans klunker. Hej John! Hej Frans! Ups, sorry! Nej, oh. Der er du! Hej! Ja. Hej! Hej. Nå, jeg troede, man skulle lade sig over. Nå ja, det var ja, sorry, jeg kom lidt for tidligt. Men jeg troede, det tog mig længere tid. Better early than never. Ja, præcis. Better hej Frans' fans! Hej! Hej John! Hej John! Husk at subscribe på bloggen og like, eller vloggen og like. Ja. Godt arbejde! Tak! Åbne den senere. Jeg gav til dig. Tak! Nej! Et stykke chokolade! Det er to stykker chokolade. To stykker chokolade! Det er Belzebubs boller, aka Satans klunker. Wow, tak! Tillykke med tegneserien! Tak for bollerne! Belzebubs boller. Ja, når du spiser dem, ved du hvorfor de hedder Belzebubs boller. Åh, det er sådan nogle, der er stærke. Ja. Hummelshøj animation. Tjek ud, der er et link til den i beskrivelsen. Især, jeg har kun set 180 graders reglen forklaret, men Lars gør det så godt. Hej! Hej! Hvad er det? Hvad skriver du? Jeg skriver Lopez. Fedt. Lopez. Nå, men her står jeg så til Johns reception, og John er derovre et sted. Og der er ikke mere tilbage at sige nu, end vi ses i morgen, fordi jeg gider ikke at filme mere, så hej.